Hvordan har du det? Er du okay? Ja. Okay. Godmorgen, godmorgen. Er det godmorgen, nemmen? Er det godmorgen, mand? Mit navn er Brian, og velkommen til den danske brumbasse, min kanal. Velkommen til min brumbasse, kanal der, der, der var det, var, så var det, og der, så var det. Og så var det, og der, det var så. Hvad jeg gerne vil sige, Jeg ved jeg, jeg kraftedeme ikke. Jeg har haft en, øh, en uges ferie, og den uges ferie, den har jeg brugt på kursus, fordi at jeg har sådan nogle beviser, der skal opdateres en gang imellem. Det er både kørekort, det er hver femte år, der skal jeg, til, til, der skal jeg have fornyet mit kørekort. Og så har vi sådan nogle EU-bevis, dem skal vi op og have fornyet på kursus, og så har vi nogle... Hvad fanden er det Jo, så er der... Så er der, så er der så, åh, hvad er det, det hedder? DAP... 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 beviser dem skal vi have opdateret. og det... Det skal vi så også gøre på kursus. Øhm, kørekort kan vi tage for få fornyet. Takografens øh, kort skal også fornyes en gang imellem, tror jeg nok. Det tror jeg faktisk ikke, det skal. Jo, det skal det nok. Det udløber efter en vis rumstid eller sådan noget. Men, men så er det bare at skrive, inden det sker. Og ellers så kan man, man kan også... Nej, det tror jeg faktisk ikke, det skal. Fordi jeg tror mere, det skal, hvis det er, at du, du har sådan et, så kan du... Så kan du øhm, og du mister det, for eksempel. Så kan du jo bede om et nyt. Det kan du også med de andre. Ja, det kan du faktisk. Det var en af de ting, jeg ikke fik spurgt ind til, fordi det, det, vi, vi snakker tit om takograf og, og... eller vi, vi fik faktisk en opdatering i takograf og købhviltid, og der var kommet nogle nye regler. Noget med trailer for eksempel, den må køre 80 Nej, 90. Den må faktisk køre 100, hvis det er, at den er tempo 100 godkendt. Det vidste jeg sgu ikke. Det er så åbenbart en gammel regel, jeg stadigvæk går og lever efter åbenbart, fordi jeg ikke er blevet opdateret. <laughs> Men i det igen, så er jeg på den sikre side. Den må køre 80 på landevej, den må køre 90 øh, på motortrafikvej hvis der er skiltet til det, ellers så hedder det 80 på motortrafikvej. Og hvis der er skiltet 100, så tror jeg nok også, der må følge 100. Og det grundlaget for det, det var fordi, at lastbilerne egentlig ikke lå med 80. Næste der ligger med 80 ude på motorvejen, det er Arla. Og så er der lige et par stykker, der stikker ud, som også gør det. Og det er jo ikke ret mange. Så der er besparelse i brændstof, og der er besparelse mod... Øh, øh, øh og alt det der pjat der, så vi alle sammen er så skide ligeglade med, fordi vi skal jo ikke bruge det, vel? Nej, det skal vi da i hvert fald ikke. Nej, det skal vi da i hvert fald ikke. Og fordi at det ingen, ingen, in, ingen, eller ingen, England. England eller Indland? I kan godt høre, jeg har været, jeg har været på kursus, min hjerne er blevet brugt for meget, så den er fuldstændig ude af form. Det, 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 pff, det er bare helt galt, det her. Klokken, den er... Kæft, den er 6.42, mand. Den er 6, Jeg har haft en god ferie. Jeg har streamet et par gange i løbet af ferien. Det gik, øh, det gik ikke sådan, som jeg planlagde, jeg vil gerne streame noget mere. Men igen, da jeg kom hjem fra kursus, der var min hjerne brugt. Jeg var fuldstændig mentalt træt. Det er helt sindssygt. Det, det, øh, det er vildt. Og prøv det, fordi du bliver brugt på en anden måde, end det din krop normalt er vant til. Og det var øh, tre dage i Nørre Sundby og to dage i øh, Seby. Og Seby, der var køreteknisk anlæg, så der var vi oppe og lave noget med noget glidebane og noget øh, og... <laughs> det er fedt at køre glatbane, det er det altså. Ej, det er, det er sgu fedt at køre glatbane. Jeg lukker den lige der. Det er den. Både på den ene og den anden måde. Det er så mandag igen, skole, og skolebørnene skal i skole, og jeg skal på arbejde, og der er andre mennesker derude, der skal på arbejde, og så er der nogen, der ikke har haft ferie, mens vi andre har ferie, eller ferie er det jo så for mit vedkommende. Ferie har stadigvæk været på, på en eller anden form for arbejde. Eller hvad jeg, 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 jeg har i hvert fald ikke haft øh, ferie, så jeg kunne ligge og fede den derhjemme og tænke, ah, hvor er det dejligt det her, det er så skønne sager. det har jeg så alligevel ikke. Så der kan jeg godt føle mig lidt snydt. Men igen, så er der også, det skulle godt at blive holdt i gang, fordi det er fandme endnu hårdere. Det er endnu hårdere at skal Start op fra nul Jeg ved ikke, om du selv bemærker det, men op til en ferie, og du er i arbejde, for eksempel. Nu, nu er det sgu ikke skolebørn, vi snakker om her. Hvad fanden, Brian, faldt du ned i sædet der? Nu er det ikke skolebørn, vi nødvendigvis snakker om, fordi de, de, ligger sgu nok ikke mærke til det. Men voksne mennesker, som reelt, ugen før deres ferie, der er de begyndt at drossle ned. Så om onsdagen, der er de faktisk mentalt gået på ferie. Torsdag og fredag, der er de ikke en skid værd. De får ikke rigtig produceret eller øh, øh, gjort noget som helst overhovedet. Og det tager dem cirka en uge om at komme i gang igen for at komme op til det standard, de normalt leverer. Det er lidt vildt. Men det har jeg lagt mærke til på flere arbejdspladser, jeg har været på. Og jeg har sgu været på en del. Det nævnte vi også i de uh, forgængende for vlogs. Ja. Men AMU-kursus på <laughs> Dekra. Skoleforløb, et eller andet. Det er godt nok. Så er der sådan ligesom styr på det. Vi kan nu med glæde sige at vi er klar til at starte en mandag morgen. Og det er der er stadigvæk alt for lang tid til. Jeg kom til at, flaske min kanal derovre en gang eller to, fordi der var noget, jeg var stolt af. For eksempel det lysopsæt her. Det er jo sindssygt stolt af. Det her... Øh, jeg fik ikke vist dem en ting, jeg gerne ville have vist, men, men så fløj jeg så med dronen derop, og så sagde han, hvad laver du så med den drone? Og så viste jeg ham lige nogle clips fra, fra min, øh, fra min YouTube-kanal. Nogle af de der over skoven, og der var jeg flyver sidelangs med bussen, efter den er drejet ud fra en vej. Og, og, og derudover, så så, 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 har jeg ikke vist mig så meget andet. Men så var der en, der viste interesse. Det var sgu sådan lidt fascinerende, over, at man gider det. Altså, det er en kursist for helvede. <laughs> De, de larmer og snakker så rigeligt i forvejen. Men ja, vi er i bussen. Vi er egentlig klar til afgang. Vi er klar til at køre. Dengang, da jeg sad og kiggede på den her, og jeg tror nok, lyset, det lyste forhåbent, forhåbentlig forhåbentlig lyset omvendt, der synes jeg, der var lidt hekseagtigt over det. Ja, for den lille, den dominerede mere, lagde jeg mærke til, ja, end, den, end, den, uh, end den grønne, den gør gjorde, gjorde dengang. Der var der sådan lidt, hvor jeg tænkte, åh, oh, fedt, mand. Det er egentlig rimelig fedt. Hekse look Halloween noget, der kørte der. Så vloggen før den her, det vil sige så i mandag er i dag for mig. Det er tirsdag for dig. Så det må være mandagsvloggen, du skal kigge på. Ja, det gik mening, vel? Nej, det ved jeg godt. Men, men for mig var det faktisk en fredagsvlog. <lødder> så det bliver endnu værre, da Ja, ja, det er noget pøls. Det er noget puls. Men det er gået godt. Jeg har kommet igennem studiet, og vi fik noget fantastisk lækkert mad derovre, faktisk. Det var jeg lidt øh, for, forundrende over, fordi de andre gange, hvor jeg har været på kursus, der har ikke fulgt mad med, så jeg er sådan lidt, er der mad med? Hvad fanden er der? For jer? Så skal jeg da lige med, når han har Jeg fik kartofler. Tre. Tre, dage fik jeg kartofler, og to dage fik jeg kartoffelmos. Og så var det bare ellers kød og fisk og bøf og bøf med løg og kylling og gulas. To forskellige slags gulas. Men det smagte fandme godt. Altså jeg var sådan helt... Åh, det, det, kan man sgu da godt leve af det her. Men det var noget mad, de har skaffet op i, i, en eller anden, hos en eller anden sæby. Men normalt så plejer der bare ikke at være mad på de kurser. Øh, fordi de kun har sådan et, et kaffetekøkken-agtigt et eller andet. Øh, der er mikrobølgeovn, så du kan varme din mad der sådan noget. men, men, men jeg synes jo ikke lige normalt, at jeg plejer at få varm mad der. Hvorimod amo Center, Altså, de har et køkken, hvor der står folk, de sidder og, ude, og serverer, og du betaler penge, og det er sådan en lille forretning og sådan noget. Det, det, er altså, det, der, det, så nu må jeg tage hatten af for dækker også. Der gjorde de skulle det godt. Fordi de sidste par gange, der vi skulle skynder som bare fanden. Du havde, du havde små 40 minutter til at nå på McDonald's. Og hvis der så var kø ud af vejen, og kø der, og kø der, så lige så du bagefter. Og så skulle du skynde dig indhalere inhalere dit foder, og så skulle du tilbage på skolebænken. Og så ligesom, jamen, man følte ikke rigtigt, at man havde, havde pause der. Men det skal man med lov for, det havde man den her gang. Fordi du havde rigeligt med tid og overskud til at gå op og få serveret og tage det, du skulle bruge og sætte dig ned og spise det, så er du stadigvæk en kvarter af 10 minutter i overskud, inden, inden du overhovedet skulle, skulle møde igen til næste time eller næste modul, eller hvad det nu må hedde. Så i princippet så var det skulle fedt, nej. Det var cool. men ikke i princippet, det var faktisk det var faktisk fedt. Og maden, de fik, altså jeg valgte at tage nogle små portioner af det der øh, øh, kød og, og kartofler og sådan noget, synes jeg selv ind i mit hoved, synes jeg, jeg tog lidt men jeg, jeg kunne egentlig godt se at seks kartofler. Det er faktisk rimelig meget, nu når jeg sidder og tænker over det. Og så lige en bøf, eller en, en fiskefilet, eller en... øh oh, en Og resten af talerken var sådan set dæk, dækket ind med salat. Fordi der, der stod også en kæmpe bakke salat. Og det må jeg sgu sige, det var en fandme god salat. Der var noget med noget blomkål, og så lige så var der æbler, og, og svampe, og... Det, det, det spillede bare. Det mad, det var faktisk pissegodt. Og jeg må sige, det løftede faktisk kurset... <laughs> enormt mig? Ej, lærerne var sindssygt søde. Der var to lærer, jeg var, jeg var sådan rimelig godt tilfreds med, det må jeg sige. Det sjove det hele, det er, at jeg har en, jeg har en lærer, der, der kommer derover fra, som faktisk er ham, der uddannede mig. Han hører til den biks nu, men han kommer oprindeligt over fra AMU. Og det var derovre, han gav mig mit kørekort til det her føretøj, eller køretøj her. Han gav mig førekort, kørekort, til det her køretøj. Jeg var så heldig at have ham to dage i stræk. Det synes jeg også var mega fedt. Så vi fik lige øh, genbåndet, som man siger. Så det er fedt. Nej. Så, bliver man, så bliver man glad inde i jo. Han, han, har, han er bare så varm og så dejlig et, et, væsen. Det er hele åndssvagt. Og så havde jeg en anden lærer, som jeg havde to dage i træk. Eller to. Faktisk første dag og sidste dag faktisk. Han var altså også herlig. Han kan vi også godt lide. Der er en kvinde der, op, hun snakker fra, at sætter sig ind i køretøjet til at stige ud igen. Men hun skulle lige have en opdatering, fordi at hende har hun var faktisk også med på det hold. Det var faktisk øh, øh, to, af mine læ to af mine læger over fra amu der gav mig kørekort, møder jeg igen derovre. Det synes jeg er lidt skægt. Og den kvindelige, hun, øh, hun kunne så åbenbart huske, hvor vi var kommet til i vores sidste snak. Og det var ved at være fem år siden, så hun skulle lige have en opdatering på, hvordan går det, Brian? Det sidste, jeg husker, det var, at din kæreste, hun gik fra dig dengang, og så fandt hun en anden, og, og hvad skete der så? Jo, men så, og så, og så, og så... Og inden jeg har set dem om, så er der gået 45 minutter, og vi har kørt en tur, og vi er tilbage igen. Og alle de andre, de er jo på vej ud af parkeringspladsen. <laughs> Fordi at, øh, den havde sagt øh, 1524, og man, man kører ikke derfra. Der er ikke noget med, at vi lige går 6 minutter før. Det hedder 1524, og det gør det, fordi hvis amu eller amu kontrollør eller et eller andet kommer over på pladsen derovre og ser, at vi er ved at stikke af kvart over eller sådan et eller andet, så mister de deres bevillinger. Det er sådan noget lort. Fordi de, gør det fandme godt. Det synes jeg, de gør. Det er pisse, pisse rart sted at være. Det var skide godt hold, jeg var på. Der var for tre andre, to andre, to andre med fra firmaen af. Så fik I sgu da lige lige noget, noget, information om mig og så mit uh, kursus. <laughs> jeg må nok okay, ellers se, jeg kommer afsted den 53. Vi ses, når børn lige så af. Og der skal højst sygt, der skal alle tankes. Den er halv. Jeg er ude og tjekke op på bilen, uh, køretøjet, Ude og tjekke op på bussen, om den kunne starte i fredags. Fordi jeg kom til at tænke på, at jeg har ikke taget hovedafbryderen. Så uh, det, det, skal man altså gøre med sådan en Mercedes her, for ellers så den gamle, den kunne uh, finde på at springe i gang. Og så ligesom jeg uh, kører hjemmefra, så så dør den bare. Og så skal jeg bare sidde og køre på starteren, og køre på starteren, og køre på starteren, og træde lidt på speederen, og køre på starteren, og så kommer den. sådan stille og roligt i gang, meget ustabilt, men den kommer i gang, og lige pludselig får den, den omdrejninger, og så får den fat, og så starter den op. Men man får skulle lige lidt sved på panden, når man glemmer at tage den skide hovedafbryder der, efter den er startet i gang. Ikke? Og det er sjovt nok, at den kan gøre det, at den springer i gang, som om der ikke var noget hent, og lige pludselig, så skal man lige sidde og slås lidt med en starter. Det er noget lar. Som jeg sagde før, vi ses senere, når skolebørn lige så af. Jeg har fået samt skolebørnene op, og jeg har gået hjem og også for dem sat af igen, så det er bare fag. Så er der styr på det. Jeg øh, sad og tænkte på, noget med kursus. Ja, jeg havde kun to børn i dag, bare lige, bare lige for at sige det, ikke? Og så resten af dem, de havde enten forlænget ferie, eller et eller andet i den stil. sådan... Hvad? En skulle kun holde fri i dag, og kommer med i morgen og to har forlænget ferie med en hel uge. Det er crazy. Og bare lige tage 14 af ud af kalenderen. Blip. Det er crazy. Jeg er på vej over for at tanke. Jeg sad lige og tænkte på noget i forhold til det kursus der. På kurset, der snakkede vi om øh, brændstofbesparelse. Og det var jo lidt stolt, at jeg lavede en video omkring, hvordan jeg kørte og besparede øh, brændstof. Der fortalte jeg lidt om, jeg viste den ikke til nogen. Der fik vi at vide, at acceleration hurtigt op til, det ønskede, øh, op til den ønskede ha hastighed, er positivt. Det kan jeg bare ikke, det kan jeg bare ikke rumme ind i mit hoved, hvorfor det er det. Hvordan det er det. Du bruger jo sindssygt mange liter på at komme derop. Så det har, det har jeg sgu lidt, det har lidt svært ved at kapere i mit hoved. Hvorimod finder du for eksempel en, en, en lige udstrækning, hvor du kan køre en 6,6 for eksempel, og så holde farten. Og en 6,8, så stiger du stille og fart. Lad os nu bare sige, at det var muligt Jeg kan finde en lang strækning, der var så ledes. Så ledes. Og nem at accelerere på. Hov, de har fået nyt, nej, de har fået nyt asfalt på herude. Hold nu ned, det er lækkert. Nej. Så er det bare lige et nyt asfalt. Der er ny asfalt ud på... Øh... Det er fra Arden mod Terndrup. Kan vi nå? Det, det kan jeg godt. Uh, uh. Det var det, jeg sagde, det kunne være vi det. Han kom først der. Og en anden ting, vi også snakkede om på kursus, det er, at har du en, en ældre bilmodel, tror jeg nok. Jeg ved, jeg ved ikke, hvor langt tilbage det går, og hvor, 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 hvor langt tilbage det er lovligt at gøre, hvad biltype du har. Det er åbenbart muligt at enten at få hvid LED, det hedder nok hvid halogen lampe, et eller andet til dit køretøj, eller også så var det LED til dit køretøj, hvis du har gule pærer, halogenpærer. Og så var der nogen, der snakkede om, at jamen, det må du gerne, så siger det, det tror jeg ikke, man måtte. Jeg troede, den skulle øh, synes med de pærer, den var registreret med. Ja, og med de her pærer her, der får du så åbenbart et stykke papir med, der gør det lovligt at få dem synet med den type pærer, så du fremadrettet kan bruge den slags pærer. Det var så. Pff, what? så kan jeg køre rundt med hvid lys. Ja. Men jeg ved så ikke, om det kun er lang lys du må det på, eller hvordan det er. Det skal jeg lige have fundet ud af. Det skal jeg undersøge noget nærmere. Hvis der er nogen af jer, der kender noget til det, må I gerne øh, give mig lidt insight af viden. Fordi vi rent ret hurtigt over det. Jeg havde jo sindssygt mange spørgsmål. Min ADHD-hjerne farede bare derude, og altså. sagde, Jamen, hvad så, hvad så, hvad så, hvad så, hvad så, hvad så, hvor kan jeg få fat i det? Hvad skal jeg gøre? Hvad, hvad, hvad? hvis jeg går ind på kinesesiderne, ind på fiskernettet, der, så, så og med noget billigt skrammel og noget, der ikke er, er, som det, som jeg gerne vil have og sådan noget. Så fik jeg også Ram og Philips at vide, at det var dem, jeg skulle søge efter. Okay, så langt, så godt. Det bliver fedt. Så kan vi, så, så har, så, så, er der et mål af en art. Men jeg fik at vide, at de solgte mig til Hansen. Og jeg tænkte, okay, cool. Det der, miste, er da i mindst en dansk butik, så du kan køre ind og sige, jeg har den den type bil. Jeg vil gerne have de her pærer her, der gør, at det... Jeg, ved ikke, hvordan man siger Og man står og så en eller anden knægt der siger, det ved jeg, jeg sgu ikke, hvad det er for nogle pærer, du skal have. Du skal bare have dem her, og så sælger han mig et eller andet lort, og det er slet ikke det, jeg skal bruge. Jeg tror, jeg tror gerne, jeg vil have fat i, øhm, tror gerne, jeg vil have fat i en, der ved noget. Og den eneste, jeg kender, som ved noget, og, og ovenikøbet har arbejdet hos T. Hansen, det er Holst. Så jeg tror sgu, jeg skal have fat i ham. Og så skal jeg lige have hørt ham angående de her Osram eller Philips LED-pærer, som min bil kan omsynes med i godsejne. Men nu ved jeg så, at min bil i forvejen den er mega strid at køre imod. Altså, når jeg har mit lys på om natten, for eksempel, så hvis du sidder i en lastbil, så sidder du højt op, ikke? Så får du blindingen på en anden måde, men jeg har også lagt mærke til at det der, altså også andre biler, der har. Så jeg kan godt forestille mig, at når man kører rundt med det lys der, så skal man med være opmærksom, fordi at uh, du ender med at blinde andre. Jeg ved i forvejen, at på nuværende tidspunkt, der blinder jeg andre, selvom jeg ikke har langt lys på mit køretøj. Og det er jo lidt, det er jo lidt frustrerende, fordi det er jo mega lækker at kan køre og så se langt længere og meget bedre, end det du i forvejen har. Men jeg har også overvejet at få sådan nogle striber, sådan en, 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 en LED-stribe. Jeg, jeg aner ikke, hvad den hedder, men det, det er sådan en form for projektør-spot Øhm, langlys oplevelse, og den lyser bare vejen op. Du er ikke i tvivl om, at kommer der nogen imod dig, og de har langlys på, og du lige giver dem et, et nyk af det der, så piller de deres langlys af ja. rimelig hurtigt. Jeg har set en del af de her små TikTok-videoer, hvor, hvor, hvor de kører rundt og bare blænder op over for folk, der ikke kan finde ud af at blande ned. Hvis man ikke har andre ude i horisonten, så kunne det være rimelig fedt. Og til det vil jeg så sige, du må ikke bare din dit køretøj til, med langt lys. Det må du ikke. Fordi jeg havde nemlig tænkt på, at hvis man nu var en stor, fed lastbil, ikke? så ville jeg da sætte langt lys, øh, sådan nogle dæmper på, hele vejen rundt, og så bare lyse afsted. Så får du da det bedste, det bedste, det bedste, bedste everst noget. Så fik jeg så at vide op, at du må max have seks lygter på, men du må max bruge fire af gang. Øh, hvad for noget? Jeg må have seks på, men jeg må kun bruge fire. Ja, ah, man var fun i helvede, i yeah, i yeah, yeah, helvede. Noget med hytte på hytter og sådan noget. Så er der fjellabe af noget, du ved nok. Ej, altså, det er sgu da ikke okay. Det er da ikke i orden. Jeg havde da lige regnet med, at nu skulle jeg dele nemklister mit køretøj til. Nej, det må du ikke. Nå, så må jeg ældre være. Og det, noget, og det er noget bøllemis, det er det faktisk. Men det var bare lige sideinfo øh, angående det her kursus og langt lys og sådan noget. Men jeg fik, jeg fik, jeg fik nogle, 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 nogle nye åbenbaringer deroppe, synes jeg. jeg bare tænkte... Det, det gad jeg da godt at jeg vidst noget før. Og nu kører vi så en mørk peri øh, mørk periode. En tidsperiode. Mørktid. En mørk periode. I møde. Og der tænkte jeg, at det kunne være skide smart. Det kan godt være, at de koster 1000 kroner. Husk nu lige det. Det kan godt være, at de koster 1000 kroner. Eller mere. Eller 1200. Eller 1500. Men igen. De springer jo så ikke som, som som så koster 100, i sted mellem 90 kroner du skal have noget billig skrammel. Og så de her, der koster øh, 200, jeg tror, jeg har set nogen til 200-300 kroner, hvor jeg stod og tænkte, dem kan jeg faktisk godt at købe til min bil, dem der. Og så se, hvad, hvad, hvad de sagde, når de, øh, når de, mødte mig. Det kan jeg faktisk godt. Så sige, det, det er pis hvad, drenge, det pisse ulovligt. Ved hvad, dreng, Det var jeg ikke klar over. Men der er nogle gange, man er nødt til at teste ting af. Og hvis man ikke får det testet af, hvordan skal man så finde ud af det? Fordi det er jo ikke alle. Der er nogen, de går efter bogen, og nogen, de er gamle, ikke? For eksempel mig. Jeg var bare så gammel og, ikke opdateret, at jeg vidste, at en trailer måtte køre mere end 70. Den må simpelthen køre 80. Og den må køre 100, hvis den er tempo 100 godkendt. Men så skal den også have bremser. Og det vil sige, at du skal ikke koble den. Altså, ja, det ved jeg godt. Dem, der ved, hvad jeg snakker om, de ved, hvad det er, det går ud på. Det er fordi, der hvor du kobler din trailer på, på krogen, ikke? så er selve traileren, der er sådan et, et, et gummistykke, der kan give sig. Og det gummistykke, der kan give sig, det er så ikke et gummistykke, fordi det er bare dækket gummi, der er metal under. Det metal, når du bremser, så presser traileren sig op mod de køretøj, og dermed så aktiverer den automatisk de bremser, du har på traileren. Ja? Godt. jeg er snart over tankstationen. i snakker, vi snakker, så videre. 6 liter, 21 til 6. kryd 75. Det er skudt så lidt der. Jeg lagde ikke lige mærke til, hvor meget eller hvor meget ikke, eller hvor lidt, hvor meget eller hvor lidt jeg manglede i tanken. Det lagde jeg altså ikke mærke til. Det gjorde, det gjorde jeg, det Det beklager jeg mange gange, det ved jeg godt. Det er en skændsel mod min, mod min personlighed min generation, og bla. Vi skal have reset. Vi skal have reset it. Vi skal have reset. Vi skal, have, vi skal lige have nulstillet lortet her. Og det gør vi jo selvfølgelig sammen. Kan I se den der derfra? Eller skal vi tættere på? Uh, det er tæt på en stjerne, men det er ikke helt godt nok. Uh, 8,7. <laughs> Fuck, det er bare fra i morges sagde man. Hold nu kæft, hvor du sej, Brian. Tak skal du have. Og 8,8. Okay, jeg har ikke kørt så meget. Det har jeg altså ikke. Men vi skal reset den, og en 8,8, det er heller ikke dårligt. Sådan. Så starter vi igen. Det var så det. Det var brændstof. Det var nulstilling. Vi er på vej hjemme. For jeg har ikke fået noget. Jeg har trykket to gange dernede, og der er ikke kommet noget. Så jeg går ikke ud fra, at jeg får noget. Så nu kører jeg hjem af, og så skal vi hjem til Kirsten, og jeg skal hjem og redigere. Og jeg laver to gange 12 minutter. Det <laughs> går faktisk lidt for vildt. Lidt for vildt for sig der, synes jeg nok. Lidt. Så vi ses senere, når næste ting skal køre, så jeg går ud fra, uden at være sikker, men sagde, altså pt, pt, så må det jo så være skolebørn, der skal køre det må være skolebørn, der skal køre os her næste gang. Godt. Vi ses senere. Jeg har fået en total lokal tur. Total lokal i nærområdet. Så meget nær, at den er faktisk på min egen vej, der hvor jeg bor. Og den skal køres over til kropsvrideren. Så det gør jeg skulle lige. Jeg har så bare lidt enkelt problem. <laughs> min DanCut da nu den tør for strøm. Det er ikke fedt. Overhovedet ikke fedt. Det skulle den jo helst ikke have lov til, sådan noget. Så nu skal den lige have lov at starte op. Og det er jeg, Ja, det er vildt lort. Det er, ellers så skal jeg rende rundt med kroner og ører på mit, og det gider jeg sgu ikke. Og det der, det gør bare, at det er så er det betalt, så er det overstået, så er det ude af verden. Og så øh, er der ikke mere at stille op med det, fordi det kører bare elektronisk. I stedet for at jeg skal skrive på papir og gøre dit og og så skal jeg køre, køre det over til, til bossman, og så skal bossman gå i banken med det og indsætte det på en konto. Der er jo mange ting, der lige pludselig skal gøres, når man kan være kontantløs, så, så er det jo super meget bedre, end det er, at have kontanter. Lige i det her tilfælde. Mange, mange andre gange vil jeg faktisk hellere, at man har kontanter. Noget, man kan føle på. De siger også, at det er en skide god måde at spare op på. Det er, at du har kontanter i hænderne. Så gør det det faktisk nemmere, end det bare er tal, der står på en konto. Jeg kører over til min kunde. Vi ses senere. Jeg var så heldig, at jeg havde en USB-C oplader i min bus. Den der aflange, ovale løbe en ting noget. I hvert fald det gamle stik. Så det var sgu heldig, at jeg havde sådan en. Fordi det er også den, jeg bruger til, til mit 360-kamera. Sådan så den ikke lå død for strøm. Jeg har fået sat uh, af. Trykket ny tur. Trykker lige ny tur igen. Og der kommer ikke noget. Og lige udenom det dybe pulle, jeg ja, lige præcis. Så jeg kører bare hjem igen, hvor jeg kom fra. Og så må vi se, hvad det næste så bliver. Det blev åbenbart ikke børnene, skolebørnene. Det bliver åbenbart hende af kuden der. Kulanda. Den lille kud. Vi ses senere til, den, hvad der så inden må køre os her efter. Jeg ved det simpelthen ikke, men vi er på den anden side af 12 i hvert fald. Så lad jeg så meget kan sige. Ja, det var jo bort Jeg kom hjem og satte mig ind til computeren for at redigere lidt. Og så kommer der så en du du og så tænkte det var sadens. Jeg har jo lige spurgt, om der var noget til mig. Men det var der ikke. Så finder jeg ud af, at det er der så alligevel. Og hvad er det så for noget, der er til mig? Jo, det er privatrejse. Så kan jeg jo så godt se, det er jo så det er bare sådan cirka det tidspunkt, hvor jeg plejer at jeg skal køre 18 børn. Så jeg spørger Yber ved Fyrsten om, jeg skal køre 18 børn. Så siger han, nej, det skal du ikke. Så siger jeg, nå, det var mærkeligt. Hvad skal jeg så køre? Skriver han, du skal køre sultrup børn. Så jeg skal over og færdig hende der er, øh, lille pigen på jul. Det tænker jeg i hvert fald, at det er en stor sandsynlighed for, at det er det, jeg skal. Men mindre hun ikke er der i dag, så kunne det være lægset. Men det tror jeg nu nok. Så jeg er på vej over mod Suldrup for at hente børn. Og det vil jeg så gøre. Jeg tænker, at den tur den ligger så tæt på min egen skolebørn, så jeg tænker, at jeg kommer til at lave noget imellem. Jeg har kun to skolebørn i dag. Så dem vil jeg øh, køre op og hente, og jeg er færdig her. Men først Suldrup skolebørn. Så min egen skolebørn så er det hjem, og så er det redigeret, og så, så er den dag også gået. Det er jo så det, der er fantastisk ved skolebørn. Der er ikke nogen, der melder fri og fra og er alt sådan noget. Det er, jo, det er jo sådan noget, der jeg synes, der er virkelig frustrerende. Der var et par stykker. Der var faktisk en, der var over og så søde, og i det mindste sige det til mig. Men hende der på jul, hun står bare nede bag ved bussen. Står op. Uden at have sin jul under sig, ja? Fordi det er sådan noget, hun kan. Hun kommer ikke op og siger, jeg skal ikke med hjem, øh, bare lige så du er klar over det. Eller kommer ikke lige op og siger, så er der en af pigerne, der står dernede sammen med hende og kigger. Hun siger, er det ikke den bus, du plejer at køre med? Jo, siger hun så. Jeg skal ikke med. Og hun kommer ikke op og siger det til mig, jeg er så heldig, at jeg har bagdøren til at stå op. Så jeg faktisk hører det. Jeg overvejer den her samtale. Så ser jeg kraftedet bare igen og frustrerer mig over det lorte barn, mand. Kæft, jeg har jeg bare lyst til at hænge hende op på en knæræk og så bare Efterlade hende ude i et skur, hvor der er bare øh, km, flere kilometer ude i skoven, hvor hun så bare kan hænge der og dænge. Indtil hun tør ind til en øh, sur rosin. Ligesom mig. Jamen, jeg bliver sgu irriteret. Der var en dreng herovre, der så sød at komme hen og sige det til mig. Kører du ud til den og den sted? Ja, det gør jeg. Det var i hvert fald planen. Jeg, jeg, øh, Min forældre har vist glemt at skrive det, men jeg skal ikke med i dag. Så øh, vil du være tusind tak fordi du kommer og siger det. Det er jeg sgu glad for. Tak skal du have. Og så gik han videre, og så var han godt tilfreds. Og han forsøgte ordentligt at købe døren, du Han forsøgte ordentligt at komme i kontakt med mig øh, ved at banke på ruden eller... Øh, han var på vej til at banke på ruden og tage i håndtaget og sådan noget. Der tror jeg så på knappen, fordi jeg var lidt i tvivl om det var ham, eller om det ikke var ham. Og i det jeg ser hans hånd, han går over mod køretøjet, så åbner jeg så døren, så han kan komme ind og komme i kontakt med mig. Ja. Det der lorte barn på jul gør ingen af de ting overhovedet ikke. Der er så en pige, som verden kunne kontakte mig eller noget som helst eller fortæller mig, at hun ikke skal med, eller har skrevet, eller ringet, eller noget som helst. Så der var et barn, plus hende i kørestolen, plus ham drengen, der kom og skulle have sagt, eller kom og sagde, at han ikke skulle med. Så de tre børn skulle jeg have kørt. En kommer og siger, at han skal ikke med. Pigen kommer aldrig, så jeg kørte 8 minutter over. Pigen på jul, hun stod bare nede bagved og kiggede efter sin mor og hendes bil. Bare fuld af spild af ressourcer med fuld af spild på. Nå. Jeg er på vej over efter mine egne børn nu, over i Skørping, så jeg kører den vej der. Vi ses senere, før jeg sætter tilbage. Det var den dag for i dag, du. Der var sgu ikke mere, du, der, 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 du, der, så. Kør nogle skolebørn. reflekter lidt over livet. Duk mig selv nogle lydsinger sang. Det kan du godt gøre bedre. Yeah. Så må man håbe på, at jeg kan gøre det bedre. Den går automat er næsten op på strøm. Så den kan godt et eller andet sted øh, ryge på plads igen. Men jeg tænker lige at give den noget mere strøm i morgen. Bare lige for hyggens skyld. Just en gasse, det er sgu dejligt nok lige at være på den sikre side, heller der end på den usikre side, ja. For samle skolebørnene op og læsse skolebørnene af, og der var kun to. Nu er vi inde og redigere færdig. Jeg vil have noget spise. Jeg håber, du har haft en god ferie. Min ferie den her over, eller min uge 42, må jeg nok hellere sige, fordi det var jo ikke en ferie. Jeg var på kursus og ikke arbejde. Men stadigvæk havde jeg ikke fri, og stadigvæk kunne jeg ikke sove længe. Men jeg synes faktisk, det var fedt med en 11-timers øh, stream lørdag i lørdags. Det synes jeg faktisk var lidt fedt. 11 timer. Og jeg tænkte nok, at jeg godt kunne have fortsat, hvis det var, at der ikke var kommet mad, og der ikke var kommet... Hvad fanden var Hvad var det undskyldning var? Var det søndag undskyldningen var mad? Der kom gæst søndag, nej lørdag, ja det er rigtigt, ja. der kom en gæst lige pludselig og bankede på døren. Så kom der sgu mad og bankede på døren søndag. Ja, I ja, sådan kan det jo gå. Man kan jo ikke altid være forberedt på, hvad fanden der sker i det virkelige liv, når man er øh, fokuseret på, hvad der sker inde i skærmen. Jeg siger i hvert fald tusind tak, fordi du har kigget forbi. Tusind tak, fordi at du har været her med på kanalen på den her video. Jeg håber, du har smidt et like. Jeg håber, du har smidt et abonner på et knap nede i, der nede under videoen. Og hvis ikke, så er jeg glad for, at du kom her forbi, og jeg håber, du har været underholdt. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Det her er den danske brumbas. Kan du holde den flyvende? Morgen til vi ses igen.